I dag der skal vi tale om penge eller jordisk gods. Og man kan jo godt sådan tænke, skal vi virkelig snakke om det? Skal vi virkelig blande vores tro og vores penge sammen? Er det ikke sådan to forskellige kategorier? Når vi taler om penge i kirken, at vi giver til kirken, eller er det så ikke mest bare for at få hjulene til at løbe rundt? Har det noget med vores tro at gøre? Nogle gange så har vi jo set, at penge og ånd og Gud, det kan være sådan en farlig cocktail. Fordi penge, det kan korrumpere. Og gennem kirkens historie, så har man jo set det ske mange, mange gange. Men som vi kender Jesus bedst, så har han selvfølgelig også noget at sige om det. Om jordisk gods, og dermed om penge, og hvordan vi skal forholde os til det. Og det læser vi nu her fra Lukas evangeliet, kapitel 12. En i skaren sagde til Jesus: Mester, sig til min bror, at han skal skifte arven med mig. Men Jesus svarede: Menneske, hvem har sat mig til at dømme eller skifte mellem jer? Og han sagde til dem: Se jer for at være på vagt over for al griskhed. For et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det ejer, selvom det har overflod. Og han fortalte dem en lignelse. Der var en rig mand, hvis mark havde givet godt. Han tænkte ved sig selv: Hvad skal jeg gøre? For jeg har ikke plads til min høst. Så sagde han: Sådan vil jeg gøre. Jeg river mine lader ned og bygger nogen, der er større. Og der vil jeg samle alt mit korn og alt mit gods. Og jeg vil sige til mig selv: Så min ven, du har meget gods liggende, nok til mange år. Slå dig til ro, spis, drik og vær glad. Men Gud sagde til ham: Din tåbe, i nat kræves dit liv af dig. Hvem skal så have alt det, du har samlet? Sådan går det med den, der samler sig skatte, men ikke er rig hos Gud. Det er Herrens ord. Amen. Det handler om jordisk gods og penge. Og de læsninger, vi havde fra det gamle testamente, som Ellen læste, og fra det nye, det var jo lidt hårde tekster. Men efterhånden i vores samfund, så er der jo rigtig meget, der handler om penge. Vi har lige fået en ny regering, og i regeringsgrundlaget, der lægges der op til mange forskellige tiltag. Nu er den lige gået død her. Så skal vi lige have lige et øjeblik. Vent dig lige om til din nabo og sige: Vi har fået en ny regering. Hvad synes du egentlig om det? Nej. Jeg er på igen. Vi har fået en ny regering, og regeringsgrundlaget det ligger op til mange nye initiativer. Men ikke så snart, så er der nogen, der siger: Jamen, har vi råd til det? Hvad med pengene? Selv når det handler om genindførelsen af Stor Bededag, som jo egentlig er en bededag, så handler det om penge. Det kan kun gennemføres, hvis vi har råd til det. Der diskuteres partierne imellem om, hvor pengene skal komme fra. Og meget rundt omkring os, selv i et velfærdssamfund, i et rigt samfund, der handler det om penge. Kan det betale sig at investere i den her sag eller ej? Hvad kommer jeg til at tjene? Kan det betale sig at tage den her uddannelse? Giver det penge nok, når jeg er færdig? Kan det overhovedet betale sig at investere i den her person eller ej? Er vedkommende en økonomisk byrde for samfundet eller ej? Kan det betale sig at hjælpe tredje verdens lande? Og hvad får vi i givet fald ud af det? Altså, der ses utrolig meget på bundlinjen. Er der røde eller sorte tal? Meget kommer til at handle om rigdom. Jeg synes, at jeg husker en, der sagde: Vi skal gøre Danmark rigere. Det handler om rigdom, chancen for at vinde succes, status. Jeg ved ikke hvorfor. Men når vi bliver optaget af det, af pengene er jo egentlig et neutralt middel.
Men når vi bliver optaget af det, og det står uimodsagt, så føder det sådan en usund selvoptagethed. Og i vores tekst i dag, der er det lige netop det, der sker med den rige mand. I hans rigdom, der kommer hans selvreflektion til at handle kun om ham selv. Vi læser mit, mig, jeg 11 gange i løbet af 3 vers i den lignelse. Mig, mig, mig. Meget egocentrisk, meget optagethed af jeget. Når man lytter til Jesu lignelse, og man i tillæg har de 2 andre læsninger, så kan man godt få den tanke, at det er dårligt for den, der tror på Jesus, at have jordisk gust. Og det tror jeg, der er mange, der læser ind. Men så tror jeg, vi misser, hvad Jesus egentlig siger. Jeg tror, det er den bevægelse, at jordisk gods og rigdom leder, hvis vi ikke passer på, hen mod selvoptagethed, selvrealisering og selvopholdelse. Og det er det, Jesus advarer imod. Han siger jo selv, at et menneskes liv afhænger ikke af, hvad det ejer, selvom det har overflod. Vi læser også i prædikenens bog, den, der elsker penge, bliver ikke mæt af penge. Den, der elsker rigdom, får intet udbytte af det. Nøgen kom han ind i mors liv, og nøgen går han bort. Vi advares altså imod at gøre rigdom og penge til kernen i livet, eller målet med livet. Penge eller rigdom, eller status, fordi det er jo også på en måde rigdom, ikke? Eller magt over andre, eller anseelse, eller sikkerhed, det må ikke være vores livsfundament. Og de gode nyheder, som Jesus deler med os, det er, at det behøver det heller ikke at være. Vi behøver ikke at være afhængige af i vores identitet og i vores livsfundament, være afhængige af rigdom og succes. Selvfølgelig letter det vores vej gennem livet, men vores liv afhænger af noget andet. Og hvis vi tror, det er vores fundament, så føres vi på vildspor. Der skal noget andet på banen. Og Karen, hvis du vil... Hvor er du hen, Karen? Når du er derovre. Der. Det, der vores liv afhænger af, det er jo, at vi er værdifulde, og vi er elskede, fordi vi er dem, vi er. Fordi Gud har skabt os til at leve. Det levende menneske, det er Guds ære, siger kirkefaren Irenæus. Altså Gud elsker det, at vi er mennesker, at vi er dem, vi er. Og det er et fundament at stå på. Du er værdifuld og elsket. Du er ikke alene. Du indgår i et fællesskab, i din familie, i kirken, i samfundet, blandt dine venner. Det er godt ske, du ikke føler det, men du er sat sammen med mennesker. Det er dit livsfundament. Og du må leve i frihed og tilgivelse. Du får lov til at leve i frihed. Ikke til at gøre lige, hvad du har lyst til, men frihed til at følge din samvittighed. Det der er indeni, du ved godt er rigtigt. I vores magtesløshed, når vi så alligevel ikke følger det, ja, så finder vi frihed i Jesu tilgivelse, og vores skyld og vores skam tages væk. Vi er frie til at leve i frihed. Det gav Jesus sit liv for. Det er de ting, som vores liv i virkeligheden er afhængige af. Men så tilbage til pengene og jordisk gods. Fordi at når vi siger, at alt ikke afhænger af jordisk gods, så kan vi jo nemt komme til at sige, at en kristen skal være fattig for at være rigtig from. Og det er tit en misforståelse, vi har. Og det er jo ikke så godt for os, for vi lever i en rigtig, rigtig rig del af verden. Men der er sådan en misforståelse om, at det er fromt at være fattig, fordi penge er onde. Og gennem kirkens historie, der har vi også haft tiggermunkene, som mente, at de måtte være så fattige, at de skulle tigge om mad, fordi så var de rigtig i tjeneste hos Gud. Men vores Bibel siger ikke, at penge er onde i sig selv. Det er kærligheden til pengene, der er ondt. Eller begæret efter penge, der er dårligt. Det er det,
der fører på afveje og leder til selviskhed. Josef af Arimathæa, han var rig. Det var derfor, han kunne købe den grav, som Jesus blev lagt i. Velhavende kvinder fulgte Jesus og sørgede for mad. Det var derfor, der var så mange, der kunne følge ham. Billedet af Jesus som en fattig vagabond, det er ikke helt rigtigt. Han levede og havde altid nok. Endda nok til at mætte dem, som fulgte ham, og mætte 5.000, da der ingen mad var. Da han skulle bruge et æsel, der fik han det fra en person, som havde et æsel, fordi han havde råd til at købe et æsel. Jesu jordiske liv var ikke kendetegnet af fattigdom. En anden misforståelse kan så være, at det skulle være fromt at være rig og have mange penge, sådan at Guds velsignelse kan aflæses på vores indtægt. Jeg har det nogle gange sådan, hvis nu jeg får en parkeringsbøde, så synes jeg, at Guds velsignelse har sluppet mig. For så skal jeg jo betale noget, som er så træls at betale. Men faktisk så er det at lykkes og det at være rig ikke et tegn på Guds velsignelse. Jeg tror, det ved de fleste af os godt. Og alligevel så kan der så nemt, for eksempel med mine parkeringsbøder, snige sig sådan en fortjenesttænkning ind, hvor vi får sådan en mistanke om, at Gud bedst kan lide dem, for hvem det lykkes, og for hvem det er rige. Og når det tages længere, så bliver det jo til fremgangsteologi, og det ved vi godt er forkert. Men for at få den rigtige forståelse af det med penge og velstand og fattigdom, ja, så skal vi se på lidt mere af, hvad Bibelen siger. Og nu bliver det lige lidt langt. Og det kunne godt være længere. Jeg vil sige, at jeg har kortet det meget ned. Men der er rigtig meget at sige om det med penge. Fordi at Bibelen taler rigtig meget om penge. Faktisk taler Bibelen mere om penge end om sex. Det kunne man måske lige tænke lidt over. Når vi er så optaget af, hvem der sover med hvem, så skulle vi måske være lige så optaget af, hvem der betaler hvad til hvem. Der har også været fokus på penge i kirkens historie. Martin Luther han sagde, at der var 3 omvendelser, som var nødvendigt, når et menneske skulle være en kristen. Omvendelse af hjertet, omvendelsen af tanken og omvendelse af pengepungen. John Wesley han sagde, at pengepungen var det sidste, der blev omvendt hos et menneske. Så der er meget på spil, når det handler om jordisk gods og penge. Som sagt, så kommer her en lille introduktion. Vi har også en folder, og jeg kommer også til at lægge noget mere ud. Men altså, nu vil jeg sige noget sådan helt generelt om praksiser omkring penge. Ligesom Ellen hun startede med at sige, at vi typisk får praksiser om at bede. Vi får også praksiser om at indvie os. Men hvad er egentlig vores praksiser omkring vores penge? Når nu Bibelen taler så meget om det, har vi så nogle praksiser. Jeg tror, vi lige skal tilbage. Og inden vi går ind i dem, så har jeg lyst til at sige, at de her praksiser, de står på et fundament. Ligesom vi har praksiser omkring bøn, fordi vi tror på, at Gud han hører, når vi beder, så er der også nogle forudsætninger for at have en praksis omkring vores penge. Og den første forudsætning, den er, at Gud er rig. Vi redder ham ikke ved at give noget til Gud, for han er meget, meget rig. Han ejer alt guldet og alt sølvet på Sions bjerge, står der i Det Gamle Testamente. Han ejer det hele. Selvom vi er multimillionærer, så ejer vi ingenting ved siden af alt det, Gud han har. Men han ønsker også, at vi skal være velsignede og have overflod. Han siger, jeg er kommet for, at I skal have liv og leve i overflod. Han ønsker, at vi skal være rige, selvom rigdom hos Gud ikke altid er det samme som rigdom i verden. Og den anden forudsætning, det er, at som alting, alt i vores liv, også vores penge, der handler det om at søge Guds rige først. Gud ønsker, at vi skal leve rigt og godt, og det gælder også vores penge. Han ønsker, at vi skal trives, men det kommer altså først,
når vi søger Guds rige først. Og den tredje forudsætning, det er, at Guds rige er et omvendt rige. Det handler ikke om fortjeneste. Man gengælder ikke noget for noget i Guds rige. Det handler så at sige en anden økonomisk orden i Guds rige end i vores. I Guds rige, der er der en himmelsk konto, hvor der ikke er et maks på overtræk. Man kan overtrække med 100% og mere. I Guds rige, der bliver man rig af at aflevere penge. I Guds riges bank er der aldrig indbrud. Der er ingen, der stjæler det, du sætter ind. Det er en sikker investering. Og Guds riges principper kan virkelig gøres her på jorden. Så det er altså de 3 forudsætninger. Gud er rig. Han behøver ingenting. Men han ønsker også, at vi skal være rige, derfor skal vi søge Guds rige først. Men hos Gud er det også lige lidt omvendt, end hvad vi egentlig tror. Så nu kommer vi så til praksiserne. Er I med? Der er 7, det er meget. Og de er simpelthen hentet fra bibelsteder. Nogle af dem, som vi har læst i dag. Men også fra anden litteratur. Mennesker, der har skrevet om det der med Gud og penge. Og her er de så. Og vi tager dem en ad gangen. Jordisk gods og penge, det skal i spil. Penge er som alle andre gaver noget, vi har fået til låns. Og som vi skal forvalte godt. Vi er i vores kirke optaget af nådegaver, at de skal bruges til fælles gavn. Og man kan godt se på penge som en gave fra Gud, som skal forvandles godt og rigtigt. Og derfor skal de i spil. Hvis vi husker prædikernes bog, så var det netop manden, der havde ophobet sig rigdom, der var fortabt. Penge skal ud og gavne. Og manden med talenterne, kan huske de der mænd, der fik nogle talenter, og en han gravede det ned, altså gjorde ingenting med det. Og derfor så var han fordømt. De skal forvaltes godt og klogt, men de skal i spil. De skal bruges, så at sige. Penge skal bruges i tjeneste for Gud. De skal ikke gemmes væk. Praksis nummer 2. Selvom man har meget rigdom, og selvom man er rig og har råd til det, så kaldes vi alligevel til at leve i ydmyghed og mådehold. Vi skal forvalte Guds gaver, ikke til vores egen fordel, men til at gavne det, som Gud han vil. Den rige ejer ingenting over for Gud og må ydmyge sig, og skal alligevel leve mådeholdent og forvalte de gaver, han eller hun har fået med respekt. Praksis nummer 3. Arbejde hårdt og vedholdende. Vi skal arbejde hårdt med det, vi har fået. Vi skal afskaffe den der tænkning om, at der er en genvej. Der er nok en smart genvej til succes og velstand. Der er hårdt arbejde. Arbejde, det lærer os processer. Det lærer os taknemmelighed. Det lærer os udholdenhed. Det lærer os tålmodighed. Det er godt, at vi skal tjene til føden, for det er godt for et menneske at arbejde. Det er godt at tjene vores penge gennem arbejde og betale det, vi skylder til stat og til mennesker. Og det gælder også for dem, som vi deler ud til. Det er godt at opfordre folk til at arbejde vedholdende og hårdt, og så få noget ud af det. Princip nummer 4, eller praksis nummer 4, giv tiende. Jeg ved godt, at nogle kirker, det ved jeg ikke, om I ved, men nogle kirker, de skal jo se lønsedlerne, så hvis man er medlem, så skal man give tiende. Vidste I godt det? Det gør vi ikke her. Bare roligt. Det kommer vi heller ikke til efter i dag. Men det at give tiende, det er i virkeligheden fast at give noget af sin indkomst. Som en slags tilbedelse af Gud. Det her, det har jeg fået, og det her, det giver jeg. Det har altid været en del af den bibelske fortælling. Patriarkerne, altså Abraham, Isak og Jakob, altså dem helt tilbage
de gav tiende. Mose lov siger, at alle skal give tiende. Jesus opfordrer til at give tiende. Tiende, eller altså på en eller anden måde at give en fast del af den indtægt, man har til nogle andre, det er en god praksis og en fantastisk princip. Det er der velsignelse ved. Uanset hvilken procentdel det er, man giver væk, om det er 10% eller 2%, eller bare det der med at vide, at når jeg får noget ind, så giver jeg noget væk i taknemmelighed, som en fast ordning. Nogle mener endda, at hvis man har lige lidt nok penge, så er det et godt råd at give tiende, for det er der velsignelse ved. Praksis nummer 5. Praksis nummer 4, det er det der med fast at give noget. Praksis nummer 5, det er at være gavmild og give til de fattige. Det er så at sige oven i det at være gavmilde, når mennesker har behov. For hvis vi er gavmilde, så ligner vi Gud. Han er nemlig gavmild. Og hvis vi er gavmilde, så siger vi tak for de gaver til Gud, som han har udlånt til os. Der er også der et løfte til at give. Der står, giv, så skal der gives jer. Det er derfor, vi har kollekter og indsamling til vores gudstjenester. Det er jo ikke, fordi der er nogen, der totalt reddes af vores indtægter eller vores kollekter. Men det er, fordi det er en god praksis. Det lærer os at give, lærer os at være taknemmelige, at det er også en tilbedelse til Gud. Praksis nummer 6. Kan I se, det går alligevel lidt hurtigt, ikke? Praksis nummer 6. Giv rigeligt med penge, eller så rigeligt, også med dine penge. I 1. Korinther, der læser vi, husk, den der sår sparsomt, skal høste sparsomt. Og den der sår rigeligt, skal høste rigeligt. Og det er i forbindelse med en kollekt, at Paulus siger det. Så giv slip. Giv dine penge væk. Lad dem dø. Invester i noget. Og se, om ikke de vokser op. Den, der sår rigeligt, høster rigeligt. Det er Guds riges lov, at hvis du sår og giver og investerer i noget, som er Guds riges sag, ja, så skal du også høste rigeligt. Og endelig, 7. Giv lokalt, nationalt og globalt. Det meste af verdens uretfærdighed hænger sammen med økonomisk uretfærdighed og de riges begærlighed, og det er os. Det er ikke den verden, Gud han ønskede, vi skulle leve i. Vi har et kald til at leve Guds riges principper ud, og for at vi kan huske det, så er det godt at have en praksis, hvor man giver lokalt, nationalt og globalt. Og det kan godt ske, at du giver igennem kirken, som er jo lokalt, at du derigennem giver nationalt og globalt. Men for at vi kan leve de principper ud, så er det en god praksis. Vi lever i en verden, hvor økonomi spiller en stor rolle. Velstand, jordisk gods. Nogle gange så har det jo næsten overtaget kirkens rolle, eller troens rolle, hvor pengene skal give mennesker sikkerhed, eller give dem det, de længes efter. Hvis jeg bare havde de her penge, så kunne jeg lige købe, og så bliver jeg lykkelig. Jesus han opfordrer os i dag til ikke kun at tænke på det jordiske, men at være rig også hos Gud. Det er ikke sådan, at vi ikke kan være rig på jorden, men vi skal også være rig hos Gud og have en skat i himlen. Og når de to ting er der, så får vi balance i livet. Så det handler også om at lade værdier som kærlighed, godhed, fællesskab, gavmildhed få plads i vores liv og i vores valg. Det handler om at tage Guds riges værdier, sådan som vi har dem hos Jesus, med ind, for så lever vi sundt, og så undgår vi selvoptagethed. Det er ikke så let at leve med det, og opgive selvrealismen og navlebeskueriet, eller give noget væk, som jeg synes kunne gavne mig selv. Men heldigvis er vi ikke alene. Jesus han døde og opstod og lever i dag, og han har sendt sin ånd til os, for at hjælpe os med at leve sundt og godt. Vi kan bede ham om at hjælpe os, om at give kærlighed og fællesskab og friheden plads, og få det rigtige perspektiv og de gode praksiser omkring
vores penge. Så de gode nyheder i dag, de er, der er mere, ja meget mere i livet end penge, karriere, anseelse og status. Der er heldigvis noget, der er solidt og sikkert, nemlig Guds kærlighed. Betydningen af fællesskab og tilgivelse og frihed. Så lad os have en skat på jorden og en skat hos Gud i himlen. Amen.